Velkommen til DGL Service, din professionelle partner inden for rengøring, afrensning og industriservice. Hos DGL Service tilbyder vi effektive og miljøvenlige løsninger til både virksomheder og private. Med mange års erfaring leverer vi kvalitetsarbejde med fokus på sikkerhed. Vi udfører blandt andet industrirengøring, facaderens, fliserens, højtryksrensning og specialiseret afrensning af maling, rust og andre belægninger. Vi hjælper også virksomheder med rengøring af produktionslinjer og maskiner, så arbejdspladsen forbliver ren, sikker og effektiv. Derudover tilbyder vi fleksibel mandskabsudlejning til bygge- og industriprojekter, hvor erfarne medarbejdere kan indgå direkte i jeres arbejde. Vi arbejder med moderne udstyr og miljøvenlige metoder for at levere en grundig og skånsom løsning til enhver opgave, uanset om det er erhverv eller privat. Kontakt os i dag og få en uforpligtende snak. DGL Service, professionelle løsninger, der skaber rene og holdbare resultater.